Egentlig, da jeg var ung, der ville jeg være korrespondent. Og det var fint nok. Jeg tog en studentereksamen, og jeg kom i praktik som korrespondent, og jeg rejste en tur til England for at blive rigtig dygtig til engelsk. Jeg ville være fransk-engelsk korrespondent. Men da jeg kom i praktik på det kontor, så vidste jeg godt, det kunne jeg slet ikke have med at gøre. Jeg er bare ikke sådan en pige med lange negle og spacerdragt og høje hæle sko. Og så tænkte jeg, hvad skal jeg så lave? Og så kom jeg i kontakt med en af de piger, jeg havde gået på gymnasiet med, og hun er blevet plejehjemsassistent. Og så siger hun, tag dig studentvej, det er da super spændende. Og så undersøgte jeg lidt om det, og så tænkte jeg, det lyder sgu da egentlig meget spændende, lad mig prøve det. Og så fik jeg, så søgte jeg optagelse på den plejehjemsassistentskole i Brande. Og jamen, jeg faldt på dask for det, og var slet ikke i tvivl om, at jeg var landet på den rette hylde. Og jeg har aldrig nogensinde, hvis jeg har været lidt træt af mit arbejde, og tænkt, jeg giver ikke arbejde herinde mere, jeg skal sgu finde på noget andet, det er træls arbejdstider, det er tungt arbejde. Jeg ved ikke, hvad jeg skulle lave, når jeg sådan begynder at tænke efter. Fordi det er her, jeg egentlig gerne vil være, og jeg føler egentlig, at jeg bruger mig selv på den måde, jeg gerne vil bruge mig selv. Og jeg får de udfordringer, som jeg har brug for. Så jeg har også altid, jeg har faktisk altid nyt at have en arbejdstid som på det forskudte, hvor det er en god mulighed, når man har børn, at man også kan være lige hjemme lidt på hverdagene, når for eksempel man har aftenvagt, eller man afspacerer, eller man er på weekendvagt og har hverdagsfridage. Så jeg har aldrig fortrudt det her. Jeg er mega glad for mit job som social- og sundhedsassistent. Og alt det, der har givet mig, alle de muligheder, der er, for man skal ikke tro, at man kun har mulighed for at på arbejde på et plejecenter for eksempel, eller i hjemmeplejen. Det har man ikke. Man skal gøre det, som man føler for, og så søge de jobs, som man tænker, det kunne jeg godt tænke mig. Og så kunne det jo være, man kom til samtale, og så være, man fik jobbet. Ja. Jamen det, som gør, at jeg synes, det er spændende at arbejde på et hospital, det er, at der er en høj faglighed, der er et rigtig godt samspil mellem det faglige personale, altså læger, sygeplejersker, sociale sundhedsassistenter. Der er meget ekspertise, og det, at man er tæt på patienten i den akutte fase, det kan jeg rigtig godt lide. Og jeg kan rigtig godt lide at være med til den udskrivende del, dengang jeg arbejdede med det. Også for, og det har faktisk altid ligget mig på hjertet, at sørge for, at en indlæggelse på en sygehusafdeling blev tryg, men også at udskrivelsen blev tryg. Og her, hvor jeg er nu, jamen det er jo det er en akut fase. Det er ultralyd, hvor næsten de fleste patienter de kommer igennem, før de skal videre. Her er det akutafdeling, man har et tæt samarbejde med, og sørge for, at patienterne de får den scanning, som de nu har behov for at kan blive udredt og komme op på en basisafdeling eller blive sendt hjem. Jamen, jeg synes, det er en god idé at tage en uddannelse som social- og sundhedsassistent, fordi det er en berigende uddannelse, og det er en uddannelse, som kan give en masse kompetencer i ens arbejdsliv, hvis man griber dem, og hvis man vil kæmpe for dem. Man skal være stolt af sit fag, og man skal være stolt af det, man laver. Og man skal med oprejst pande sige, at jeg er uddannet inden for social- og sundhedsområdet, jeg er uddannet social- og sundhedsassistent, og de arbejdsopgaver, jeg laver, de er utrolig vigtige samfundsmæssigt, og de er utrolig vigtige for borgerne og for patienterne. For var jeg der ikke til at udføre de opgaver? Jamen, hvem udførte dem så? Og jeg udfører dem godt. Og så derfor er jeg fagstolt, og det er jeg virkelig glad for.